Det her det er lige en lidt håndholdt video om de 7 principper, som vi har brugt på vores facilitatoruddannelse for at gøre hybridundervisningen og hybridudbyttet ikke helt lige så godt som det udbytte, de fysiske deltagere de får, men næsten. Så et bud på, hvordan vi har gjort. Så det er ikke sådan rocket science, det er virkelig ret pragmatisk og lavpraktisk, men det er altså, hvad vi har gjort for sådan at gøre det noget bedre. For det første, så har vi valgt sådan en virkelig enkel løsning, der hedder, at vi går med bærbare computer. Ikke noget konferencesystem, ikke noget. Det har nemlig nogle fordele i forhold til, at vi simpelthen kan bære rundt på den der computer. Og på den måde bliver deltagerne meget en del af alle de aktiviteter, der sker. Fordi der jo ikke kun er sådan plenum sessions, men der er alt muligt andet. Så der er gruppearbejde, der er individuelt arbejde, der er parvist arbejde osv. Og det bliver de altså en del af på den her måde. Så en bærbar computer. Og så gør vi det, at vi lader en person koble op på sit eget møde, så at sige, med den, der nu har computeren. Vi har ikke alle de der hybriddeltagerne i det samme møde. Vi har en person på hver computer, så at sige. Og så gør vi det, at vi sådan sørger for, at det kun er deres billede, der kan ses på skærmen. Fordi så bliver det som om, at computeren er lige med dem. Vi begynder at sige, at Jette, hun skal have noget strøm på, eller vi skal lige have Jette med ud i vores check-in-øvelse, eller hvem har Jette med i gruppen, og vi kan bære dem simpelthen med rundt i de forskellige øvelser. Så har vi fundet ud af, at der er en ret vigtig pointe i, at vi er nødt til, når vi er undervisere og facilitatorer eller medleder på det, så er vi nødt til at give ansvar til nogle andre. Vi kan simpelthen ikke have den kasket også, der hedder, at vi skal sørge for, at der er strøm på, at vender den rigtige vej, og lyden er ok, og skærmen har den rigtige vinkel og alt det der. Så det skal være nogle andre, der har det. Og det er en fordel, hvis du sørger for at bruge ikke din egen computer som facilitator, men en af deltagernes computer, fordi så er den ligesom væk fra dig, så er det nogle andre, der har ansvaret. Så gør vi en del ud af at prøve at strukturere samtalen, fordi det er ret svært for online-deltagerne at komme til ord. De har slet ikke den samme fornemmelse af, hvornår kan jeg sige noget, og hvornår bliver der stille i gruppen, og hvornår er det min tur. Så hvis de skal kunne være aktive, så skal vi strukturere samtalen, det vil sige lave taletur og lave runder, og lave det sådan lidt mere struktureret og styret, hvem der siger noget, hvornår, fordi de kan ikke finde ud af at byde ind, ellers det er simpelthen ikke så nemt for dem. Desuden så beder vi også gruppen om, at være lidt proaktiv i forhold til at hjælpe online-deltagerne med at finde ud af, hvornår bliver der stille i rummet, hvornår vender opmærksomheden væk fra gruppearbejdet igen op mod Mette, der står og fortæller noget op foran. Fordi det kan de ikke høre på computeren, så vi skal lige hjælpe dem lidt med, og det betyder at være lidt mindre høflig, end vi normalt vil være. Og så faktisk aktivt sige til dem, så nu skal du være stille, fordi nu vender opmærksomheden op et andet sted. Så har vi sendt materialer til dem på forhånd. Det gør en kæmpe forskel, hvis vi har... Når vi har brugt nogle billedkort, så har vi taget billede af de billedkort og sendt foto til dem. Vi har sendt slides til dem, vi har sendt bøger til dem, vi har sendt alle de materialer, vi bruger, har vi sendt til dem på forhånd. Og det har vi gjort en del ud af at betale penge for den hurtigste fragt, så det faktisk kunne nå at komme frem til dem, selvom de meldte afbud ret kort tid før. Så har meget lavpraktisk ting har været, vi har opdaget. At vi er, hvad hedder det, vi er nødt til at gentage spørgsmål fra salen. Det vil sige, når jeg står og præsenterer et eller andet, så er der spørgsmål fra salen. Hvis online-deltagerne skal kunne forstå, hvad der foregår, så skal jeg lige gentage spørgsmål, før jeg svarer på det. Så det er sådan meget lavpraktisk en. Og så har vi sagt til online-deltagerne og til den gruppe, de tilhører, drop pauserne, eller drop det her med at være aktiv og social i pauserne, fordi det er simpelthen for anstrengende for jer, og det er for svært for online-deltagerne at tappe ind i den almindelige small talk, der foregår i en pause. Det betyder altså også, at de er bagud på point i forhold til det hele det sociale, og det skal de vide, så de skal selv og gruppen skal gøre noget ekstra næste gang de mødes for at blive tunet ind igen og få komme op på det niveau, de andre i gruppen er på. Det var de 7 principper, vi har brugt. Håber, de kan inspirere dig til noget.